de kommende lovgivere, hvem skal det være, for at der er grundlag for at finde ud af, hvem du skal vælge. Skal vi have vores vælgermøde. Og det fjerde vælgermøde begynder vi fra Raudok. Og velkommen til kandidaterne. Og velkommen også til seere og lyttere. Vi skal beklage, at vi ikke har kunnet finde noget. Inden vi kommer til spørgsmålene, så skal partierne introducere sig selv. Inuit Ataqatigiit, værsgo. Tak. Velkommen til Sydgrønland, kandidaten og andre rejsende. Grønland, de er på tide, at Grønland får en stabil regering. Inuit Ataqatigiit er helt klar til at lede Grønland. Det er på tide, at der sker ændringer. I vores partier har samlet vi os om vores formand Mutti. Vi siger helt klart nej til Kuannersuit. Sydkommunen har masser af muligheder, som lader os udvikle Sydgrønland. Det skal jeg sige. Qaradaq skal have en lufthavn. Det er allerede bestemt. Stena Hege, tak. Det næste er fra Demokraterne, tak. Velkommen. Også mine medkandidater. Jeg hedder Malene, og jeg er kandidat for Demokratiet. Vi glæder os til det der vælgermøde. Vi tror på, at vi kan udvikle hele Sydgrønland. Vi skal have barriererne væk. Og hvis vi skal udvikle os, så skal vi have gode rammer. I fremtiden er vi hjem til Grønland, men jeg har et arbejde i Inatsisartut. Jeg vil være med til at udvikle Sydgrønland. Det er derfor, at jeg står her i aften. Og det er fordi, at jeg ligesom jeg er træt af de gode intentioner, som aldrig bliver realiseret. Jeg håber, at på en god vælgermøde, på et godt vælgermøde. Og det næste, Uwe Thomasen, der er sødt. Tak. Vi lever i et smukt Grønland. Ataqatigiit er et parti, der tager ansvar. Og vi plejer at sige, at vi skal arbejde med mennesket i centrum. Men når vi siger fra Ataqatigiit, at vi skal have mennesket i centrum, så mener vi, at vi skal arbejde for hele samfundet og for Grønland. Vi vil have et menneske, der lever i frihed, og demokratiet skal udvikles videre i Inatsisartut, for at kunne udvikle vores land. Og det næste, Naleraq Finn Carlsen. Tak. Naleraq er et mindre parti,
Og uanset hvor befolkningen bor, og hvilke vilkår de lever under, vil vi arbejde for at ens for alle. Og vi skal tilbage til et samarbejde, og vi vil have et udviklende samfund. Og det er en del af befolkningen, som vi har tabt. Det mange børn skal vi ikke kunne råbe op om. Og vi er helt reelt nødt til at arbejde for dem. Og vi skal udnytte vores ressourcer her i landet, blandt andet det ældste, vi har. Hamon, men der er nej. Mange tak for velkomsten til Sydgrønland. Vi er 8 kandidater til Inatsisartut fra Nunatak. Og det skal være, vi skal arbejde for et samlet naalakkersuisut og et samlet Inatsisartut. Vi har været det mest stabile medlem af naalakkersuisut, og vi har en helt klar pejlemærker i vores arbejde. Vi er klar til at fortsætte vores arbejde i Inatsisartut, og vi rækker håndene frem til overfor befolkningen. Det næste store arbejde i samfundet, det er at etablere erhverv, der kan sørge for, at vi på vej mod vores selvstændighed. Anders Olsen, Siumut. Kære vælgere, under vælgermøderne, hvis vi skal virkelig gøre alt det, man kommer frem med under vælgermøderne, så skal vi have nye indtægter. I Sydgrønland skal befolkningen også udvikles. Og det er derfor, at vi er nødt til at få erhvervslivet til at komme videre og blive udviklet. Og hvis vi skal have udviklet erhvervene i Sydgrønland, så skal vi have en lufthavn i Qaqortoq. Og vi er vælget af Siumut, så vil I sørge for, at der bliver udviklet i Sydgrønland. Og det sidste, Silveratigisitit, Quenarusur, Guedan i nødder 20% i nødden i Georgien besætter rapport. Amalu i nu sagsudraften altid ama udokal nasialit ama syusinartumik syusinartumik nu sagsudraften andinga sarapyangi tamandili liusarafi sarayaqappaput. Der var tässä ama der var ama pingitsuada uud inustisan pingitsuada tunisarni saputana pertariaqappapsi tänne pertariaqappaput amal tassani amma ilalluinnerpoq toqqalnersiall niman suusinartumi toqqalnersiall sulisumik appaqarangamik aningasin ilangaafigiinaqartarnera taanalu amma iluassariaqarpoq. Efter den 1 minuts introduktion, så kommer vi frem til vælgerspørgsmålene, og den første er fra Sisimiusini Andersen til alle partierne. Den status, som den forrige
Inatsisartut ila nalakkersuusut den status, som vi har. Vil vi arbejde for, at befolkningens vilkår bliver forbedret. Altså derfor, at vi skal også have i den forbindelse have nedsat afgifterne. Nu er Qadernay og demokratisk har indført afgifter for sukker og spiritus og tobak. Vi vil arbejde for, at afgifterne bliver nedsat igen. Vil vi halqa? Det er et vigtigt spørgsmål. Der er ingen parti, der ønsker, at afgifterne forhøjes. Det er derfor, det er meget nødvendigt, at fra nu af, at skal vi have styrket i erhvervslivet. Og den vej kan være med til at få flere skatteindtægter. Og vi mener, at vi har et håndgribeligt forslag, at avanceloven, hvor avancen skal have et højeste niveau, hvor avancen skal sættes. Og det er den vej, at man kan undgå, at varen bliver dyrere. Og så med hensyn til, at man kan have arbejdet ved siden af, vil også bevirke, at vi får flere skatteindtægter. I har været med til at forhøje afgifterne. Og det vi har lagt afgift på, det er sukker, tobak og spiritus, og som man kan undvære i hverdagen, og som gør, at befolkningen vil blive sundere. Og det ville være det allerbedst, at partierne i samarbejde styrker erhvervslivet, således at vi kan få flere skatteindtægter. Det næste er Naleraq Finn Carlsen. Hvad vi gør ved afgifterne i Naleraq. Vores valgprogram, der står der, at vi skal have nedsat afgifterne. Vi kan ikke blive ved med at afgiftsbelægge varerne over for befolkningen bare for at få indtægter. Og det kan vi ikke blive ved med at acceptere. Og vi skal nå frem til, at vi skal have nedsat afgifterne. Og det er indtægterne fra eksporten, vi skal have indtægt fra. Selvom for eksempel fra byggeriet, der får vi alle materialerne udefra, selvom vi selv har materialer her i Grønland. Og man i den forbindelse begynder at bygge med Sigu-blok. Der er mange forskellige byggerier, og man har også sagt, at mudder kan man også bruge i landbruget. At hvis vi skal nedsætte afgifterne, så er vi nødt til at formindske det penge, der sendes ud af landet. Kim Løbert, værsgo. Afgifter skal ned. Så kort kan det faktisk siges. Natungum Rajinarsinau Agitus er Batayratut. Tässä tämä Agitus Inuit Inusangimada. Inuian Agitus Inartorasinangila. Der er tässä agituutit qanu iliusaqarusunneq annikillisittarpa pat
nuna ineriatortinneqarsinnaangila agituusiginnartarnikkut. Vi har afgifter på rigtig, rigtig mange ting. Der er tässä asiingitsorpassuit agituuserneqarnikuupput. 35 kroner hjemme. Der var så var eqqutnerani 35 kroner på ammalu nerillu amma agituuseqartik. Blandt andet sæl, som er der et stort marked for i Grønland. Der var tässä iluamik aaqqissuigani assersuutigalugu puisit tuttut umimmallu nunatini tuliasiaqaneqarsinnaaput. Det næste er demokratisk. Hvad I gør ved afgifterne, fordi I har været med til at forhøje afgifterne. At demokratisk har støttet finansloven, og vi må erkende, at det har været hårdt for partiet, men på den anden side, at det er noget, vi har etableret fra partiet. Det er, at vi har arbejdet for, at lysten til at arbejde skal højere. Man snakker om afgifterne her. Skal afgifterne nedsættes eller helt væk? Vi mener ikke, at de afgifter, vi har indført, skal udfases igen. På grund af, at usunde varer skal befolkningen kunne betale. De afgifter for de sunde varer vil vi gerne udfase. Og sukker og spiritusafgifterne skal ikke væk foreløbig. Og så det næste er der sundt. At der så grundtanker, at der ikke afgiftsbelægges. Og man er nødt til at lave den økonomiske model på en bæredygtig måde. At der er noget skævt her på grund af, at man har indtægter fra afgifter på 145 millioner kroner, men at administrere dem koster 125 millioner kroner. Så det er derfor, at vi er nødt til at få afgifterne væk fra mange varer. Hvad siger I til afgifterne? Det afgifter, som man har indført, kan man ikke uden ved at udfase. Men så vi vil gerne have, at personskatterne skal nedsættes, og det er vi regnet på i Atassut. Hvor vil I hente pengene fra? Det er, at den tunge centraladministration og udgifterne til centraladministration skal væk, sådan at vi kan få penge til at arbejde ude i kommunerne. Afgifterne er usynlige skatter. Afgifterne er usynlige skatter, og vi er nødt til at overveje, hvad vi skal gøre. Og derved henter man penge fra det mindst bemidlede. Og mens man sender penge ud i landet, og vi er nødt til at vurdere det af sådan en tilstand.
Vi er nødt til at vurdere tingene på grund af, at afgifterne bliver højere og højere fra år til år. Nu er det på tide, at andre muligheder undersøges her i Grønland. For eksempel videreforædling af fisk, og det er på tide, at man indfører videreforædling af fisk, for eksempel. Der er nogle af afgifterne, som skal ned. Jeg kan ikke lige sige her og nu, hvad det skal være, og man er nødt til at politikere vurdere på hvilke områder man skal nedsætte afgifterne. Der Siumut. I har været, mens I var i Naalakkersuisut, så får I afgifterne. Og man har sagt, at de årsagerne varer er tobak og sukker. Og tobak, man har forhøjet afgifterne på. Og for eksempel er røger ikke blevet færre. Afgifterne har været gældende i mange år. I Siumut tror vi på, at afgifterne efterhånden skal nedsættes. Og vi er nødt til at tage det næste skridt i vores udvikling af erhvervslivet, således at vi kan få flere skatteindtægter. Hvad med det? Hvad mener I om vi nedsætter det afgifter indført, eller også på et længere sigt? At vi skal også huske på, at vi har import, og vi er begyndt at bane vejen for, at vi selv har produceret til hjemmemarkedet, og det vil helt klart have en indflydelse på afgiftsniveauet. Og så den første valg spørger her fra salen. Emil Lundblad fra Raudok. Og han har et spørgsmål omkring pensionen. Kære de ærede ældre, I har snakket om det i mange år. Og hver gang det skal være valgt, så siger man, at man skal tage sig af det ældre, og vi er nødt til at virkelig gøre det, I siger. Når en pensionist har en ægtefælle, der arbejder og vil gerne arbejde, og så begynder man at nedsætte pensionerne for den ene. Og når en ældre har arbejdet det meste af sit liv, og bare på grund af, at den ægtefællen har et arbejde, begynder I at tage noget fra deres pension. Det er omkring spørgsmål om pensionerne. Når ægtefællen har et arbejde, det kan have konsekvenser for den enes pension. Er det sødt? Før tiden har man sagt, at der sødt er det ældres parti, men at der sødt arbejder fra det mindste til det ældste borgere. Og fra at der sødt har vi altid ønsket, at deres skatten for pensionen skal væk,
og at man på baggrund af indtægterne, de ældres indtægter, også nedsætter deres boligsikring. Det skal man også væk fra. Finn Carlsen, hvad siger I til spørgsmålet? Tak til spørgeren. Vores største ressourcer i samfundet er vores ældre, og ved hver eneste valg, så lover man dem, at de vil få bedre forhold. Man kan snakke om mange forskellige ting i den forbindelse. Og vi har jo stor boligmangel her i landet, og hvis de ældre har deres børn eller børnebørn, der ikke kan finde bolig bor hos dem, så begynder man at nedsætte deres pension. Så sådan forhold skal vi væk fra. Og hvis vi skal have et roligt pensionistliv, skal man give dem bedre forhold. Man kan sagtens løse boligsikringsforholdet, fordi hvis man virkelig vil, så kan man gøre noget ved det. Pension og så førtidspension blev det nye lovgivning om i 2007, og ved sidste ændring og forhøje pensionen til samme beløb på 100 millioner kroner. Dengang og vi har fundet de 100 millioner kroner ved at indføre afgifter på sukker, tobak og spiritus. Alle partier vil forbedre dette område også, uden at pege på, hvor man skal finde pengene. Vi mener, at om 10 år er vi pensionisternes antal bliver fordoblet, så det er derfor, at vi aldrig nogensinde, det er derfor, at vi har så meget brug for ekstra indtægter. Man kan sagtens forbedre deres forhold, hvis det er sådan, at partierne samarbejder om at løse dette problem. Hvad vil I gøre? Udokkalder siutit aqiffiina qartariaqarput ikilerautaqarunnaartariaqaralluarput eqqorsinnaangilaq ilumorsinnaangilaq udokkaat ullermu 23 kroninarnik inusissaqartarnerat Tastana aqissuuseqqiffigilisariaqarpop tani immikortu tamarmi tassa utoqalnersiaqartarneq tastakuami ukiorpassoon sullinikuuatigut det næste det er demokraterne. Vi har arbejdet for demokraterne, da vi var i koalitionen. Og lige for vi nåede frem til et resultat, så blev der valg. Vi er nødt til at arbejde grundigt med dette område for at få det bedste resultat. Og man har før i tiden forhøjet deres pension med det til følge, at det gik ud over deres boligsikring ved at det blev nedsat. Ældre, der har pension, eller også har førtidspension, hvis de vil arbejde.
at deres mulighed for at arbejde ved siden af har vi været med til at forhøje til 100.000 kroner. Gik ud af koalitionen. Vi gik ud af koalitionen på grund af forskellige forhold, og vi vil gerne have arbejdet videre med at få pensionsproblemet løst, men vi var nødt til at gå ud af koalitionen. Administrationsudgifterne bliver højere og højere, og på den anden side, hver gang der skal være valg, så emnet kommer altid op om de ældres forhold. Det er derfor, at det er meget vigtigt, at vi har et holdbart naalakkersuisut. Vi er nødt til at lave løsninger for de ældre, fordi der er også, det bliver flere og flere, og der er også mange sunde ældre her, der som gerne vil arbejde. Hvis vi bliver leder af landet, så vil vi love, at til efteråret, at der vil komme helt reelle forslag til forbedringer. Vi skal have fundet løsninger, der er til gode for hele befolkningen. Vi er nødt til at nærme os forholdene i Danmark. At det er desværre sådan, at mange pensionister flytter til Danmark og forlader deres huse. Vi kan ikke blive ved med sådan forhold, fordi at vi har brug for det ældre her i landet. Anders Olsen, hvordan vi svarer spørgsmålet. Når man at jeg har været kandidat i det sidste gang med det hårdt om, at man får løst problemerne for de pensionisternes problemer. Det er rigtigt, at pensionen skal være højere, og det skal virkelig gøres, hvordan det skal se ud, er jo en af der skal arbejde med det, og vi er nødt til at finde løsninger i samarbejde. Jeg har været i Inatsisartut i mange år, og problemet er ikke blevet løst. Reorganiseringen på området kører stadigvæk, og vi er nødt til at komme videre med det. De ældre, det penge, de får, det skal være højere. Og der er også intentioner om planer om, at hele skatteområdet bliver reguleret. Og det næste spørger. År 2000. Han har et spørgsmål om Sydgrønland. Forholdene i Sydgrønland er meget skæve i Sydgrønland. At mini-industrien vil aldrig være med til at hjælpe Sydgrønland.
hvilke område kan I påbegynde hurtigt, således at arbejdsmulighederne i Sydgrønland kan blive bedre. I får et minut til at svare. Nalaraq først. Og tak for spørgsmålet. Veluddannede fra Sydgrønland flytter til andre steder. Det er rigtigt. Det vi har peget på som helt reelt forslag, det er, at psykoblok-produktionen påbegyndes i Narsarsuaq. Vi får byggematerialer fra Danmark, som er meget dyre. Kan psykoblok påbegyndes i morgen? Ja, vedkommende, der har lavet projektet, har været klar i mange år, men han har fået politisk opbakning. Det kan påbegyndes meget, meget hurtigt, og bygningerne er klar i Narsarsuaq til produktionen. Demokraterne, hvad kan I påbegynde her i den nærmeste tid? Jeg er helt enig med dig i, at i Sydgrønland, udviklingen i Sydgrønland går meget langsomt. I Sydgrønland vi er nødt til at forbedre indtjeningen i Sydgrønland. Og det er derfor, at vi støtter op om lufthavnen Qaqortoq. Det vil have en positiv virkning på Sydgrønland. Og virksomheden efterspørger også hænder, der kan arbejde. Vi kan ikke lave politik med den nærmeste fremtid. Vi er kun at fokusere på den nærmeste fremtid. Vi er nødt til at en langtidsholdbar løsning. Og så nu er der til Stine Ege. Det er første gang, jeg er enig med demokratiet, at vi kan ikke lave en politik med det kortsigtede mål for øje. Vi er nødt til at lave en holdtidslangbar løsninger. I Sydgrønland er der mange, der mangler boliger. Vi er nødt til at finde nye andre muligheder inden for fiskeri. For eksempel rejefiskeriet i Sydgrønland er man nødt til at påbegynde igen. Og jeg er helt enig i, at vi kan ikke blive ved med at snakke om psykoblok. Vi er nødt til at påbegynde projektet og få bygget eller få produceret psykoblok. Og muskusokse har vi også i Sydgrønland. Og vi kan sagtens udnytte dem, og vi har et langstrakt land, som har givet os mange muligheder, men som vi ikke udnytter. Jeg er enig. Syd er blevet udsultet længe. Arbejdspladser kan sagtens skabes ude omkring mineindustrien. Dessa seurani til at finde bilasittiwassinnaaq. Tässä mittafarafik atonnerarsinnaaq kala kuyatani ineriartortitinarmut. Taavalu ama
текорнерасат ассигитинусоқутигисаллаама тамаккуа тикиситарсиннаавагут for at se, текорнеартисиннаавагут hvad kan vi så gøre, hvis vi laver vejsystem? Hvad kan vi tiltrække af turisme på lang sigt? Og så таутасса иммаqa аллатуамеэққарсарлун аққусинерн пилерситсигаани qanуиллуни таамаиллуни эққарсаатигинеқартариараппоқ текорнераса амерлиартуссагус om 4 år. Jeg har også, og Samarbejdspartiet har også været inde og spørge i 4 år, kan vi få de reelle oplysninger fra lufthavnsprojektet? таутасса укиуни кингулларнсисимани сулеқатигиссилингаани уярторникууарпут миттарфик пиллуу паиссависсавинник писсарсарусуулта Den ekstra flyvning, der ligger fra Rostock til nu, der giver den ekstra pris. Den har man ikke været inde og sagt, hvordan man vil finansiere. таутасса агаланерма анингаасартууса qanуиллули анингаасалерсорнеқассанерсу таама оқалсигинеқарникуунгилақ инуттақалернаива. Jeg kan sagtens forstå spørgeren, men er nødt til at lave ekstraordinære indsatser i Sydgrønland. Og man kræver ud af politikerne er helt på sin plads. Jeg har selv været turistchef her i Sydgrønland, men vi er nødt til at få turister her til Sydgrønland. Og turistprodukterne er vi også nødt til at udvikle. Derudover, der er mange fisk, der er mange fisk her i Sydgrønland, som vi ikke udnytter, som vi ikke producerer. Og hele fiskeindustrien er nødt til at blive udviklet efter forholdene i Sydgrønland. Sydgrønland har mange gode muligheder, og naalakkersuisut og kommunen er nødt til at samarbejde om at finde løsninger. Og man er nødt til politisk at gøre noget ekstraordinært for Sydgrønland. Siumut. At man kan finde løsninger her i morgen det er ikke nemt, men når vi tror helt sikkert på, at når lufthavnen er bygget, så vil vi få mange flere turister i Sydgrønland. At vi er nødt til at udvikle arbejdspladser her i Sydgrønland. Selvstyrets virksomheder kan også etablere sig her forskellige steder i Grønland. Og det er det første skridt, vi gerne vil sige. Og jeg synes, at man skal rose Sydkommunen, fordi at de har arbejdet ihærdigt for at forbedre forholdene her i Sydgrønland. Er det sut? Det er ministerstien, at med hensyn til Guinarsuit, at hvis befolkningen stemmer for, at ikke ministeriet ikke skal påbegyndes, så er der andre muligheder, vi har, og for eksempel fiskeri kan udvikles. Arbejdsløse i Narsaq er 103, og så derudover der er nogen, der er arbejdsløse, som ikke har registreret sig. Hvis vi skal etablere her vedvarende arbejdspladser, så er vi nødt til at se på byggesektoren. Og hvis vi ikke kan finde medarbejdere her i Sydgrønland, så er vi nødt til at tilkalde folk udefra, fordi at det vil være med til at udvikle økonomien. Og om 10 minutter begynder vi med anden del af vælgermødet.